Hej, mit navn er Michaela Andersen, og jeg sidder som COO i Dandy Business Park, som er en stor erhvervspark, der ligger i Vejle. Vi er 5 kollegaer, der til november tager et smut til Lissabon. Vi skal deltage i Web Summit, som er Europas største tech-event med 70.000 deltagere, så der er rigtig mange, der deltager i det her store event. For vores vedkommende så deltager vi for inspiration og netværk. Web Summit er i mine øjne the place to be, hvis man ønsker inspiration, ny viden og møde andre mennesker inden for tech-området internationalt. Så er det også her, du møder nye spændende startups, som virkelig kommer med innovative nye løsninger på ting, vi ikke vidste, vi havde brug for. Virkelig spændende. I år er det nogle ret spændende oplægsholdere, der indtil nu er blevet offentliggjort. Det er sådan, at de smider aldrig programmet op før 14 dage før, og det er egentlig helt okay. Os, der har været med før, ved i hvert fald, at der er gode, kvalitative, dygtige oplægsholdere med. Og jeg har lige taget nogle stykker ud for ligesom at også give jer en viden om niveauet af oplægsholderne. Blandt andet så kommer der en, og jeg håber, jeg udtaler navnet rigtigt, Eshan Ponnadurai, som er Global Head of Consumer Marketing på Meta. Virkelig spændende. Meta er jo ikke dem, der sådan gør det store ud af sig selv, når vi sådan er ude, men de er altså med her. Så kommer der en Brad Smith. Han er President og Vice Chair ved Microsoft. Virkelig spændende at høre, hvad han har på tapetet. Jeg kalder, at vi skal snakke noget Microsoft Copilot. Så kommer der en herre, som jeg hørte sidste år, og som er virkelig spændende. Og han hedder Johannes Ajovan, og han er founder og CEO af noget, der hedder Pixart. Pixart er en platform for dem, som specielt arbejder med det mere kreative, som arbejder med marketing. En billedgenereringsplatform og bruger nogle AI-løsninger, som virkelig både er sjove, men også interessante. Så det vil jeg i hvert fald også anbefale at høre ham. Så er der en Matt Wood, der er Vice President of AI fra Amazon. Også en af de store spillere på markedet. Og det sidste, jeg lige vil nævne, det er It's Not Far Away From Home. Det er Helle Thorning-Schmidt, som jo er tidligere statsminister, men det er faktisk ikke derfor, hun er med. Det er, fordi hun faktisk i dag sidder som co-chair of the Oversight Board for Meta. Og hun sidder med til at kigge på alle de retningslinjer og regler, der skal være, og om Meta egentlig overholder de regler, der skal være, eller de regler, der er. Så jeg har været med i 8 år, kun lige afbrudt af noget corona, og det har altid været det hele værd, og jeg er altid kommet hjem med ny viden og nye bekendtskaber i tasken, der har gjort, at jeg kunne lave noget mere forretning ud af det. Hvis du også skal med, så skriv endelig til mig, fordi vi kunne godt tænke os at mødes med nogle flere fra Danmark. Vi kunne godt tænke os at facilitere 1 til 2 komme sammen og i løbet af de her dage, hvis det passer ind i programmet. Det vil primært være om aftenen, eller som en eftermiddagsting ude på selve venuet. Du behøver hverken at være lejer eller partner i Dandy Business Park. Lige nu åbner vi egentlig bare op for at møde nogle mennesker, og det skal du selvfølgelig også være åben for. Og det kunne jo være, at nogen af os kunne berige dit netværk. Så jeg har skrevet min e-mail heroppe, så hvis du er interesseret, send mig en mail, og så tager vi den derfra. Jeg håber, at vi ses i sunny Lissabon til november.